Jeg er så træt af at vente på den forbandede elevator. Ja, det er ikke så godt. De tog den ned i juli, og den kommer først op igen til november. Så nu er vi godt sultne. Ja. Ja, hallo? Nå, ja. Ja, det bliver, når jeg kan komme ned og hente den. Farvel. Hvem var det? Ja, det var fra biblioteket. Mine nødder er kommet. Nødder? Ja. De har åbnet et nødbibliotek i centersalen. Så jeg skal låne nogle store nogen til julefrokosten. Det var da meget smart. Ja. Sig mig, er det ikke fru Petersen, der går dernede? Jo, men hvem er det, hun går sammen med? Næh, det er da hendes søns morbror. Næh. Næh, nu har jeg det. Det er hendes eksmands tredje søns svogers onkels søster. Næstsiskende kusines lillebror. Jamen, hvad laver hun med ham? Jamen, de der kærester. De fik jo taget kørekort på næsten samme tid. Jamen, det var da meget godt. Nej. Altså, hun fik taget sit ude på Stationsvej, og han fik vist nok taget sit nede på Køgevejen. Jo. Sig mig, er det ikke fru Svendsen, der sidder dernede? Jo, hun ser da underlig ud. Ja, men det er fordi, hun har fået nye tænder. Nå, det var da meget godt. Ja, hun faldt op i centret og bed hul i det nye gulv. Ja, det var jo ikke så godt. Jo, for hun faldt over herr Olsen, og han tabte også sine tænder. Og så kom hun til at tage Halle Olsens tænder, og de passede mig et bedre. Nå. Ja. Nå. Javel. Nej, det siger de ikke. Ja, det lyder da dejligt. Ja, tak skal de have. Farvel. Ja, hvem var det nu? Ja, det var fra DSB. Ja, de siger, at elevatoren bliver færdig før tid. Ja, det er meget godt. Ja, for så kan vi nemlig komme ned til efterårsferien.